Går du rundt og er bange, fordi du ser spøgelser på internettet? Hvis du er lidt tilbageholdende med at handle med internetbutikkerne, så kan du glip af en masse gode tilbud inde på Cyberspace. Og det er jo ærgerligt, så her kan du komme med på spøgelsesjagt. Mange danskere ser spøgelser på internettet og tør derfor ikke bruge de muligheder, der er for at spare penge. Heldigvis har vi i aften allieret os med 2 spøgelsesjægere. Den første af dagens helte er Lars Schmidt Larsen, som er direktør for E-handelsfonden. Han møder dagligt folk, der tror på gespenster på nettet. Folk er stadig bekymrede over at betale med deres kreditkort på nettet, fordi de er bange for, at deres konto kan blive tømt. Folk tror, det er besværligt at komme i kontakt med sælger, når de handler på nettet. Folk er stadigvæk lidt bange for, om varen nu kommer frem, når de handler på nettet. Næste helt er Henrik Damgaard. Hans mission er at afhjælpe den store ulempe, at man på nettet ikke kan se tingene, inden man køber dem. Derfor har Henrik åbnet et showroom for internetbutikker. Behovet for at se en vare, den stiger nogenlunde proportionalt med de penge, man skal give for den. Og så tænker vi sådan en generel boligmesse, fordi alt det, du køber til boligen, som koster mere end 1.000 kroner, det kunne da være rart måske at have samlet et sted, hvor man kunne komme ind og se det. Og det kan man så nu ved Valsø, lidt uden for Roskilde. De butikker, eller fabrikker, der udstiller her, det er butikker, som sælger dyre varer inden for boligrelateret område set bredt. Og det vil sige, at vi har køkken, man kan se møbler, man kan se fotokunst, man kan se vinduer. Ved at udstille varer i et showroom sparer internetbutikkerne udgifter til dyre butikslokaler. Og de penge kan du så spare næste gang, du skal ud og købe for eksempel en sofa. Er du ikke blevet overbevist endnu, så lader vi lige Lars fra E-handelsfonden aflive de 2 største myter om handel på internettet en gang for alle. Folk er stadig bekymrede over at betale med deres kreditkort på nettet, fordi de er bange for, at deres konto kan blive tømt. Det er faktuelt forkert. Det er sikkert at bruge sit kort på internettet. Blandt andet, hvis varen ikke kommer, eller hvis man bliver udsat for svindel, så kan man gå ned i sin bank og så tilbageføre banken pengene. Derudover så, når man handler på nettet som forbruger, så har man også 14 dages fuld returret. Det vil sige, at man har helt op til 14 dage til at teste varen. Nu er du forhåbentlig blevet overbevist om, at de spøgelser, der findes på internettet, som regel bare er ren fantasi. Så her kommer Lars med 3 gode råd til næste gang, du skal ud og finde de gode tilbud på internettet. Det første gode råd, det er, at man skal se efter e-mærke. For det første er man bedre beskyttet, og derudover så har man nu adgang til E-handelsfondens særlige hotline, hvor man har brug for hjælp. E-mærket er den danske mærkningsordning, der viser, at en netbutik bliver drevet lovligt. For det andet så er det rigtig vigtigt, at man aldrig forudbetaler via bankoverførsler, men man altid bruger sit dankort eller kreditkort. Skulle der opstå problemer, kan du få din bank til at føre pengene tilbage, hvis du har betalt med kreditkort. For det tredje så er det rigtig vigtigt, at man kontrollerer sælgeren. Tjek, hvordan man kan komme i kontakt med butikken, om det enten er på telefon eller via e-mail. God jagt!